Okay, i dag vil jeg vise jer, hvordan man hacker i CSS. Det første, I starter med, er at åbne jeres internet. Sådan der. Så I kan se mig nu. Så skriver du Tobis. De har ikke særlig godt hack, men de har fået noget federe hack nu i hvert fald, hvis du kender koden. Du kan selvfølgelig ind her. Du kigger efter. Gå lige så står det roligt ned. Og så står der der Valve Hacks CSS. Det er så ukendt. Og så de er blevet opdateret. Du skal så ikke til nogen af dem her. De er ikke særlig gode. Det er bare det her, det kan ramme. Og først så skal du have noget program, der hedder WinRAR. Men det tror jeg i hvert fald, du ved. Der må du gå ind på YouTube og kigge, hvordan man får. Trykker du på den. Så tager man den frem. Så ser du hernede. Password for filen, når du åbner den. Det er toys.dk. Nu har jeg så downloadet det, men jeg kan godt downloade det en gang, så gemmer du det. Så ude på dit skrivebord, hvis du vil have det der, eller hvilken map du vil have det. Du gemmer det bare her. Og så. Sådan der. Gem. Og det er ikke, det er lige min computer, der fucker, det er ikke så godt. Gem. Sådan. Så går du ud på dit skrivebord. Kigger du bare. Ja, sådan der. Så står du der. Se, så står du bare www.tobis. Hov for satan. Der var lige en fejl der. Det var et punktum, der skulle være. Og så et punktum dk. Så trykker du OK. Så kommer den fra. Så her. Og der er hacket så. Det åbner du så, når du går ind på dit Counter-Strike. Så skal du ind og åbne det. Så det bedste du skal gøre, for hvis du har WinRAR, så gør du sådan her, trykker du højreklik på filen. Og trykker øverst. Trykker du OK her. Så trykker du lige passwordet ind igen. Og det er smart, fordi så behøver du nemlig ikke at skrive password hele tiden. Det er rigtig smart. Sådan der. Og så bare yes. Hold nu kæft, man. Sådan der. Går du ind her igen. Her. Trykker du password ind igen. Og du gør det bare på de to måder, der er sms. Fortæl dig. Og for så er den sådan der. Ja, hvad der er lige noget galt her. Det er nok fordi jeg har filen før. Nå, ja. Så gør du bare som du gør. Så åbner du den. Så skriver du password. Tobis.dk. OK. Så gør du sådan her. Så kommer filen frem her. Så holder du den her. Og så er der også en vejledning her, som du kan bruge. Trykker du, åbner du dit Counter-Strike. Og trykker du, hvis du nu har det, åbner du Counter-Strike. Og så, ja, så går lyden væk efter et stykke tid. Ja, nu er det bare min computer med virusprogram, der lige og popper op. Men det er meget enkelt. Finder du bare en server. Ja, nu har jeg jo nogle forskellige, nogle jeg kan gå ind på. Den er så bandet for, men fuck det. Går du ind på den. Så hvis det er en højhus, så skal jeg lige vise dig noget. Okay, nu er vi inde. Så en search skal du trykke på. For at kunne komme ind i menuen med hack. Går du ind der. Der. En første, og du trykker simpelthen med piltasterne. Så er der noget herinde, der ikke er slået ordentligt til det. Du skal bare trykke på hver. Gør der bare sådan der. Du må selv finde ud af det. Men her du går hen ned, så når der hedder det der, det gør der bare sådan der 1. Ja, der skal bare stå for 1. Og her, og så kører du bare op den der. Og så er det, du bare kører ned og sætter alle sammen til. Og så den allernederste, så kan du nemlig se noget, når du kommer ind. Sådan der. Og så kan du så, det her, det er så noget med du ryster rundt, og du rammer bedre. Og så er der speed hack her, som du bare sætter op, hvor meget styrke du vil have. Ja, så er der faktisk ikke særlig meget mere. Men du kan også sætte den på, hvor du selv kan skyde den. Det er så her. Nu er det autoshoot dertil, og nu er det fra igen. Jamen, det var så bare alt for i dag. Nu kan I se, det var meget fint, ikke?
Så det var sådan set bare for i dag. Hej hej.